Jeg hedder Lukas Lyst Thiesen, og jeg læser fysik og teknologi. Og jeg søgte ind på studiet, fordi jeg synes, det er rigtig fedt at kunne bruge noget fysik til ligesom at skabe noget og se det blive til noget i mine egne hænder. Eftersom vi ikke er så mange, så kommer vi også rigtig tæt på vores undervisere. Så det er en meget personlig forhold, man får til underviserne. Det betyder også, at de sådan stiller nogle krav til en, fordi de ved, hvad man kan. Så de er rigtig gode til at hjælpe en med at komme igennem studiet. Ingeniørstudierne de adskiller sig fra andre uddannelser ved, at man har hele den her praktisk håndværksmæssige tilgang med, at man skal kunne bruge, og man skal kunne ligesom gå ud og arbejde med det, som man har lært. Det, jeg allermest brænder for ved mit studie, det er at få lov til at arbejde med noget optik og noget nanoteknologi. Det naturvidenskabelige i min uddannelse fylder rigtig meget. Vi er meget anvendt fysik, så vi kan al fysikken i detaljerne. Men vi interesserer os så for, hvordan det kan udnyttes. På min uddannelse, der bruger man rigtig meget bølgefysikken, og det giver sig i udtryk af, at vi både har optik, og vi har nanoteknologi, og vi har akustik, og vi har signaler i materialer, mekaniske vibrationer. Man skal selvfølgelig kunne lidt naturfagligt, men man skal i hvert fald interessere sig rigtig meget for det. Hvis man ikke synes, det er fedt, så kommer man ikke ret langt. Når jeg er færdig med min uddannelse, så håber jeg, at jeg kommer ud og får lov til at være en del af et stærkt research and development team i et eller andet virksomhed. Jeg vil rigtig gerne skabe noget nyt, og jeg vil rigtig gerne være med til at gøre de ting, vi har i dagligdagen bedre.